Hej, mit navn er Frederik Madsen. Jeg er ejer og indehaver af autoværkstedet Automassen. Jeg vil gerne fortælle lidt om mine oplevelser før forløbet med Bering og Søgaard. Det var jo egentlig sådan, at første gang jeg mødte dem, der var jeg i gang med noget iværksætterkursus inde i Viborg, hvor de så vælger at lave et oplæg om, hvem de er, og hvad de kan, og hvad de tilbyder, og hvad de egentlig lærer os at finde frem i os selv. Det, jeg var mest bekymret for, inden jeg tog skridtet om at starte deres forløb, det var, kan de hjælpe mig til der, hvor jeg er i dag? Kan de hjælpe mig med at finde ud af, hvem jeg i virkeligheden er, og hvad jeg indebærer? Og det synes jeg, de har gjort med god stil og masser af kærlighed og tiltro ved at tro på mig. Jeg gik med den tanke om, hvordan kan det være, at de altid talte om nogle af de følelser, jeg havde inde i mig, uden egentlig at have mødt mig. Og det var egentlig det, der vakte min interesse i at så tage yderligere kontakt til dem. Så jeg tog jo en snak med dem i 17. Jeg var ikke klar til at overgive mig. Det skulle jeg nok have været, men der er jo altid tanker om bekymringer og frustrationer, der holder en tilbage. Og der var jeg ikke endnu. Så jeg fulgte dem på sidelinjen. Jeg så altid de ting, de lagde op. De havde nogle små seminarer undervejs. Nogle små kald. Og derfor talte det egentlig mig, at det var den community, jeg gerne ville være i. Og jeg var mere og mere tiltrukken af det, fordi jeg følte, selvom jeg havde folk omkring mig, så følte jeg ikke altid, at jeg var tilpas i deres nærvær. Men det var ligesom, om jeg altid var tiltrukken og hiret efter Kasper og Jeppes signaler og deres styrker, og hvordan de formåede at have det. Så jeg tog en snak med dem, og det, der fik mig til at tage skridtet om at starte, det var jo egentlig, at det, de havde tiltalt så mange ting i mig, og det gav mig jo også styrken til at vide, at der var nogen, ligesom mig, der faktisk ville mig som den, som jeg er. Og ved at jeg startede der, kunne jeg mærke, at jeg fandt mig selv mere og mere, og jeg fik mere og mere ro, og jeg fik mere styrke til at se tingene anderledes. Så jeg er dybt taknemmelig. Og de resultater, jeg har opnået, siden jeg startede, de er umenneskeligt store. Ikke kun med mig selv som person, men også i min virksomhed. Ja, mine indtægter, den er fordoblet. Og så har jeg lært, også, at mine værdier i mit virksomhed er super skønne. Jeg har tit haft det sådan, at jeg skulle underbyde mig selv for at få en kunde i hus. Og føle egentlig, at når kunden tog afsted igen, at jeg var et eller andet sted ked af det egentlig, fordi jeg følte ikke, at jeg havde behandlet mig selv ordentligt for at tilfredsstille en anden. Og det fandt jeg hurtigt ud af, at der er meget større værdi i at forvente tingene, så det er bedst for mig og for min kunde. Så der har været mange ting i det, og jeg har lært at styre mig selv i forhold til at afvise kunder, der ikke gavner mig, og så acceptere dem, der er som gode potentielle kunder. Og det giver mig bare en styrke personlighedsmæssigt, og også at jeg kan afspejle det i min virksomhed. Og ved at jeg kan afspejle det, så styrker det jo mig og min virksomhed. Så jeg er dybt taknemmelig for, at jeg har fået den mulighed. Der er mange, der tænker, at man ikke bare kan lave om på sig selv. Det vil jeg så sige, at det er noget fiser med humbug. Jeg tror, at hvis man har en drøm uden handlinger, så er drømmen egentlig bare et mareridt. Et levende mareridt uden mål. Og de har jo lært mig, Bering Søgaard, at
Jeg skal ikke bekymre mig om, hvad andre folk tænker. Så jeg skal følge det, der er inde i mig. Og hvis jeg ikke får gjort det, så går jeg faktisk hen og underværdisætter mine egne værdier. Så den energi, der er omkring dem og omkring de mennesker, de har med at gøre, det er simpelthen en powerful optur. Man kunne godt sige, at det er ligesom at så blive genfødt. Det vil jeg også sige. Man har bare hjernen og hjertet med i det her. Så det er virkelig en mulighed for mange. Og jeg tror, alle vil være bange. Man finder ud af, at det, man egentlig går bange for, det er jo faktisk bare at hengive sig selv. Så hvis jeg skulle anbefale nogen at gøre det, så vil jeg sige, gør det. Der er ikke noget at tabe. Der er altid kun noget at vinde. Og hvis du ikke vil vinde, jamen, hvad vil du så? Så jeg vil anbefale, hvis du spurgte mig, så vil jeg anbefale på det kraftigste at få renset ud i dit paradigme og lære, at du er god, som du er, men du kan altid blive bedre, for i morgen er altid en fantastisk dag. Selvom vi ikke ved, hvad det er endnu, så ved vi, at vi har følelsen, at det bliver en fantastisk dag. Så hvad vi møder af forhindringer, lad være med at lade sig rive med, fordi al den kraft og power, den er inde i dig, og hvis du har brug for at få frigivet det, så vil jeg meget stærkt anbefale, at I tager fat i Bering og Søgaard. Fordi det er ikke bare nogen, der fortæller om, hvad du skal gøre og hvad du skal sige. Det er nogen, der gør tingene på egen hånd og på egen krop og sjæl først. Så jeg kan kun give dem de stærkeste anbefalinger min vej. For jeg ved, at de vil altid være der, hvis jeg har nogle spørgsmål. Og de vil guide mig den vej, jeg mener, jeg skal guides for det, der er bedst for mig. Så jeg synes, I skal tænke meget kraftigt over det. Det var, hvad jeg havde. Det har været en utrolig dejlig, et dejligt forløb. Selvfølgelig har jeg haft provokeret min personlighed, fordi at jeg vil ændre mig. Og det vil jeg gøre hver dag. Og det er der ikke nogen, der skal tage fra mig. Fordi det er min vej, min udvikling, og også mit liv. Så det var det, jeg havde at sige. Kan I have en fantastisk dag? Hej.